would you be my? Is it done, the done, done? I still got a lot of shit to learn. Så lang tid. Det her, det er hvor de bor, og det derovre er gården. Alt det her også. Det her, det er her, hvor køerne også går, men lige nu er de dernede, som jeg skulle se før på en video. Og jeg har malkør første gang i går, så nu skal jeg også op og malkør igen. Jeg er ikke sikker på, om jeg kommer til at filme noget af det, fordi det er meget svært at filme, men ja. Og jeg håber også, at I kan høre noget, fordi det bliver så virkelig irrende. På gården, der har jeg lært, hvordan man kører, hvordan man gør det klar til at blive malket, og hvordan man renser det der. Det gør bare, at jeg mig videre. Og jeg har lært at køre ATV. Jeg må altid, jeg har også allerede lært nu, at jeg ikke skal arbejde med køer. Men ja, det er status på nu. Jeg fik lige lov til at se, hvor vi malker køerne. Det gør vi her, og så får de mad derinde. Jeg tager mad ned, sådan ned i, I kan ikke se den, der er en håndtag i der, så hiver den ned i dem, og så kommer der mad her. Og så kommer de, står der jo, og så renser de, lige sådan, så tæller vi dem der på. Når de er færdige, så giver vi sådan en hygiejnespray. Og ja, så er det bare videre med den næste, så får de lov til at gå ud, og den sidste giver man lige sådan en hygiejnespray på benet, fordi det er brun. Så kan se, det er den sidste ko. Så lukker jeg ned, fordi de andre køerne kommer samtidig, så det er bare fedt, yes. Og så går de bare ud der. Og nu tror jeg Ed, som han hedder, ham jeg arbejder med lige nu, går over mig. Så ja, fedt. Vi ses.
Så nu er vi i gang med malkningen. De der skal malkes lidt, og de der er i gang med at blive malket, og er ved at være færdige med at malke. Så nu skal jeg bruge spray. Sådan der, en hygiejnespray. Ny dag i dag, og vi skal ud til en anden farm, eller til en anden gård, hvor vi skal kigge rundt og så høre lidt, hvad den der gård er, og skal de give dem feedback, og sådan, hvad de kan gøre bedre, og måske give nogle idéer. Det skal vi nu, så lige nu sidder jeg i bilen og venter. Klokken den er ved at være, nej, det er i hvert fald over 6. Jeg vågner ved 5, og vi skal malke nu, og jeg er vildt træt, men yes, just gonna keep going. Så nu håber jeg ikke hører mig, men ja, vi kan fortælle, at vi har rykket nogle dæk. Dem har vi rykket derovre. Vi kan ikke ses godt, men det er det lige derovre. Så vi har kunne tage det her af. Sorte sejl af, fordi vi skal bruge det her. Jeg har ikke mere det andet, så nu skal vi bruge det her. Så vi har rykket rigtig mange, både det store dæk har en rykket med den dog. Nu skal jeg lige have noget vand på. Så ja, jeg håber at virkelig, I kan høre mig. Det regner lige nu, ikke så meget, men sådan normalt drypregn. Og det er sådan okay, det her rest. Der er noget af det, jeg kan se dernede. Noget af det, der er råden. Ikke er godt, og lugten er heller ikke lige perfekt, så ja. Men det er ret hårdt, så nu sidder jeg lige her. Jeg venter på en fyldt i, så jeg sidder på de der to. Så, og så ja, skal jeg se, hvad der sker. Så, ja, det ved jeg, klokken var lidt over 10. Ja, klokken er lige lidt over 10, og jeg har været ude og malke i morges ved sådan 6:30 cirka. Så lige nu skal jeg hen på gården igen. Jeg er lidt usikker på tidspunktet. Jeg forstod det helt, om han sagde om en time eller sådan et eller andet, om han sagde en tid, men nu er jeg i hvert fald gået en time, så nu stiller jeg mig ud og venter på ham. Og I kan høre hundene, der gør af hestene. Hej, og så nu er det lørdag i dag, og jeg er nede på gården. Jeg har været nede på gården før, tidligere her ved cirka 6:30. Lidt over 6:30, så og malk. Men jeg skal ned og malk nu igen. Den er sådan cirka, lad os sige 2:30, tror jeg. Lige ved at være 2:30 i hvert fald. Så jeg er alene på gården, der er ikke lige nogen andre. Så jeg stod lige og kælede med den her dejlige. Og vi kom lidt for tæt på hegnet. Au, kan jeg lige skal sige. Det gør ondt at ramme et sted herinde. Men, så slipper jeg heller ikke. Man kan stadig godt lige mærke lidt, men altså, simpelthen heller ikke det værre, end man bare er slimet helt til af savl. Yes, lækkert. Men lige nu venter jeg på Richard. Og så skal vi ellers bare malke igen. Så ses. Så nu, jeg tænkte lidt nu, hvor jeg var alene på gården, skulle lige fortælle lidt. De sidste to dage her, der har jeg kørt to forskellige maskiner, eller nogle forskellige maskiner. Jeg har kørt den der igen, som jeg har gjort før, men jeg kørte den lidt mere den her gang, hvor vi skulle ud og sætte noget ekstra hegn op for at dele en fold op, kan man sige lidt. Og så har jeg kørt den der over, kan lige gå over den. Se. Skal se, det er lidt gården her, så kommer vi ind. Og der har vi sådan lidt kontoret, siger de. Så meget kontor er der ikke over det, men det er fint nok. Men jeg har kørt den derovre. Jeg har så kun lige kørt den sådan 6 meter, så det er ikke særlig meget. Men jeg kørte den også, så yes. Godmorgen og velkommen
velkommen til en ny dag. I dag er det søndag, og ja, vi lige malket køerne her. Jeg er klokken lidt, sådan cirka 9 nu, sådan, og vi har malket køer sådan, siden 6:30, 7:15, så ja. Og så skal jeg malke køer senere i dag også, ved 3-tiden, 2:30, 3:00, og så gætter på, at vi skal til et eller andet traditionelt marked, hvor man kan sælge dyr, det skal vi sådan kigge på. Det er et eller andet sted her i nærheden, så det bliver fedt.